Velkommen til Danefæ Top 10 2013, hvor vi for 4 år i træk skal præsentere jer for nogle af de væsentligste fund, som er blevet gjort og er blevet erklæret danefæ i det forgangne år. I år der er hele 9 ud af 10 af listens genstande eller skatte blevet fundet af detektorarkæologer rundt omkring i Danmark. Og så er der et fund, som er blevet gjort i forbindelse med restaurering af en gammel præstegård. De væsentligste af de fund, der bliver gjort i løbet af året, de bliver løbende udstillet her på Nationalmuseet, som har sat 3 montrer til rådighed til formålet. Og her der kan folk så komme helt gratis ind lige for gaden og følge med i, hvad der løbende foregår på den arkæologiske arbejdsmark rundt omkring i hele landet. Eller man kan følge med her i Danefæ Top 10. Vi skal nu til at i gang med listen, og listens 10. plads, den finder vi oppe i Nationalmuseets mønt- og medaljesamling. Her der skal vi for en gangs skyld ikke se på en mønt, men derimod en medaljon, som har en meget speciel historie. Velkommen til. Det er en rigtig, rigtig god historie. Hvad vi ser her er Maurice af Orange, som er nederlandsk prins, og han var stadholder i Nederlandene. Det bliver han i 1585, og det han er mest kendt for, det er, at det var ham, der hjalp med at jage spanierne ud fra Nederlandene. Derfor så var han meget populær. Vi ved lidt mere om den her medalje, end vi sådan sædvanligvis gør, fordi vi er lidt heldige i vores samling. Der har vi nemlig denne her medalje. Og den her medalje, den ved vi, at den er slået i anledning af, at Maurice han blev slået til hosebåndsridder. Og det gjorde han i 1612. Den her medalje, den er simpelthen slået i 1615. Og det er en mindemedalje. Så det vil sige, at det er ikke en officiel udstedelse. Det er simpelthen en gruppe af borgere, som er gået sammen om at få slået en medalje i anledning af, at han er blevet hosebåndsridder. Hvis vi vender den om, så kan man faktisk se våbenskjoldet her. Hvis vi går tilbage til den anden medalje, så kan man se, at det er den samme, men metallet er anderledes. Det her er formodentlig en bronze. Og hvis vi vender den, så er den ensidig. Det, der faktisk er rigtig spændende ved den her, i modsætning til den anden, der er sølv og forgyldt, det er, at de her de bliver fundet i større antal. Men det er kun nummer 2, der er fundet i Danmark nogensinde. Og hvor er den fundet? Den er fundet på Fyn. Så det er ret spændende. Og den her gør dem særlig interessante. Det er, at vores kære prins Maurice, han var calvinist. Men han var ikke bare calvinist. Han var remonstrant. Og hvis man er remonstrant, så er man en slapper inden for calvinismen. Så derfor så er de her medaljer båret af folk, som støtter den retning, som Maurice han er inden for remonstranterne. Der er så kontraremonstranterne, som er strammerne, som går ind for, at man skal overholde det her dogma. Så faktisk så har man kunne bære de her medaljoner for at vise, at man sympatiserer med Maurices sag. Noget helt andet på statsniveau, det var, at remonstranterne de gik ind for, at man havde et samlet Nederlandene, hvor man havde en stram styring af de enkelte provinser. Modstanderne gik ind for, at hver provins havde en udbredt grad af selvstyre. De er fundet i England også, men ved I hvad? De er simpelthen fundet så langt væk som i USA. Fordi i Jamestown, der var der en guvernør, han var faktisk guvernør 3 gange, George Yeardley. Og der er fundet en derovre. Og hvorfor er det så interessant? Det er det fordi, at George Yeardley, han var underordnet i hæren under prins Maurice, og han var faktisk sådan forholdsvis tæt tilknyttet. Så vi kan forbinde medaljerne med ham. Men så kan man sige, at Jamestown det er faktisk et ret stort område. Hvorfor skulle den så lige have noget med ham at gøre? Det skal den, fordi at han havde en plantage, der hed Flower Dew 100, der lå nede i Virginia, og der er der så også fundet en. Hvilken kontekst er den her danske Maurice-medaljon fundet i?
Det er et detektorfund, så det er et pløjelæsfund. Men vi vil frygtelig gerne vide noget mere om det. Og når vi nu har 2 medaljer heroppe, så er det jo et spørgsmål. Er det et udtryk for, at vi har et calvinistisk vidensbyrd heroppe? Er det en soldat, der har haft den med heroppe? Hvordan er de kommet op? Jeg synes jo et eller andet sted, at historien er meget fin. At man får sådan en her ind, og man tænker, nej, vi har fået en Shakespeare-medalje. Og når man så kommer til at arbejde lidt mere med den, og får kigget på, hvad står der egentlig i indskrifter osv., så man pludselig se den her historie, der bare åbner sig for en. Det er da fantastisk. Tagesgård ligger på Lolland, og da jeg lavede en oversigt over de danske romerske mønter fra Danmark for 5 år siden, så undrede jeg mig over, hvorfor der var så få mønter fra øerne syd for både Sjælland og Fyn. Fordi der var mange på Sjælland, der var mange på Fyn, men hvad skete der så på de øer, som man skulle tro nærmest var springbræt hertil? Nu er det hele ændret med et slag, fordi der er dukket dette skattefund op for Tagesgård fra den nordlige del af Lolland. Vi ved ikke, hvordan mønterne oprindeligt har været lagt i jorden. Vi ved ikke, hvad de var pakket i. De er blevet ødelagt af landbruget, som de allerfleste tilfælde før. Og så kommer det jo spændende, det er dateringen. Hvor og hvornår stammer mønterne fra? De er alle sammen romerske. De er præget i Rom, i byen Rom. Den ældste, det er den, vi har liggende her, den er præget under en kejser, der hed Otto. Og han er vældig god at have med, når vi snakker datering, for han regerede kun i 3 måneder, fra januar til april i år 69 efter Kristus. De yngste mønter er de 2 mønter, jeg har liggende her ved siden af, som begge bærer portrættet af en dame. Det ene er Julia Domna, der var gift med Septimius Severus, og den anden, og det er den alleryngste mønt her, den er fra 211 til 12. Den bærer portrættet af Plautilla, der var Julia Domnas svigerdatter, gift med kejser Caracalla. Hvornår tror du, skatten den er lagt i jorden? Sammensætningen af mønterne, hvor mange ældre og hvor mange lidt yngre denarer der er, ligner meget det store fund fra Illup Ådal. Og det ved vi er blevet nedlagt i begyndelsen af 200-tallet. Det stemmer jo meget pænt overens med, at den yngste mønt er præget i 211-12. Et sted i løbet af 200-tallet, måske begyndelsen af 300-tallet, vil være mit bud. Men meget tættere kommer vi nok ikke. Heldigvis er der foretaget udgravninger på stedet, og jeg har netop været i kontakt med udgravningslederen, der fortæller, at de bygninger, der er fundet på Tagesgård, sandsynligvis kan dateres i samme periode. Men vi mangler stadig lidt analysearbejde, men jeg vil tro, at bygningerne og skatten er samtidig. Arkæologisk set, der er Lolland jo først og fremmest kendt for Hobymanden og de flotte hobybæger. Og de er jo fra omkring år 0 år 50 deromkring. Og der ved vi jo, at Lolland det må have været et magtcentrum. Hvordan tror du, det kan være, at Lolland mistede betydning som magtcentrum, hvis det der gjorde det? Ja, det ved vi jo ikke, fordi nu meget er jo sat i spil med, at man har gjort flere fund. Almindeligvis har man jo ment, at en del af magtcentret er rykket til Stevns, hvor man har Himling-Øje-dynastiet, som man kalder det, hvor man har en hel del fyrstegrave fra 100-tallet, og det kan være en efterfølger. Og senere i 200-300-tallet, så har man jo et stort magtcentrum ved Gudme på Sydøstfyn. Men det skal hertil siges, at vi faktisk fra Sjælland har en række meget store fund af romerske denarer, og der føjer denne her skat så meget smukt ind. Det er altså ikke, fordi det er så usædvanligt at finde lige præcis det her, men det er altså første gang, vi har den nede på selve Sydhavsøerne. Og hvad tror du, at detektorarkæologerne, som har gjort det her fund, de får i Danefæ-godtgørelse? Det udtaler jeg mig helst ikke om, fordi det er en sag mellem detektormanden og hans familie, eller hendes familie, så det synes vi, det skal vel blive der. Hvilken kontekst bliver en blyamulet som denne her normalt fundet i? Altså normalt finder man dem jo uden kontekst, fordi i Danmark kommer de jo frem som detektorfund, men når vi har dem fundet i en kontekst, så finder man dem i grave. Normalt så kalder man jo de her amuletter her for runebreve, men har det noget med et brev, har det noget med runer at gøre overhovedet?
Ja, altså den her har ikke noget med hverken runer eller breve at gøre, for den er skrevet med latinske bogstaver. Og dem som, altså de almindelige blyamuletter med runer, de har selvfølgelig noget med runer at gøre, men de har ikke noget med breve at gøre. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvor den term stammer fra, men jeg kunne tænke mig, at det er en af de få genstandstyper, vi har fra oldtid og middelalder, hvor der står længere tekster på, og det kunne jeg forestille mig, at det er der, den terminologi stammer fra, at man har kaldt det for breve. Og hvad er det for en tekst, som står på lige netop den her runeamulet, eller blyamulet? Ja, det her er nemlig en blyamulet med minuskler, altså små latinske bogstaver. Her står der en tekst, en længere tekst. Øverst står der, altså man kan jo selvfølgelig se, den er jo brækket herude i venstre side, så noget af teksten mangler. Men i øverste linje har man 3 dæmonnavne. Og så har man ellers hele indledningen til Johannes evangeliet skrevet på latin. Og hvad er det for nogle dæmoner? Ja, det ved vi jo ikke. Det kan være elverfolk eller noget andet utøj, som har siddet i kroppen hos folk, altså som har indtaget en person, og som man har skulle drive ud. Det var jo normalt, at med generelt for de her blyamuletter, at man, når man var syg, så skulle man give sygdommen et navn, så man kunne fastholde den. Fordi hvis ikke man kunne fastholde sygdommen, så kunne man heller ikke få greb om den og få den drevet ud af folk. Altså sig troldens navn, og den forsvinder? Ja, faktisk det samme, ja. Og i det her tilfælde, der har det altså været dæmoner eller elverfolk, som er noget andet og meget, meget værre end det, vi forestiller os i dag, som har angrebet en person, og som man har skulle drive ud. Hvad hedder disse elverfolk? I det her tilfælde, det hedder de Gordin og Ingordan. Og det er ikke nogen navne, vi kender ellers, altså vi ved ikke, hvor de stammer fra. Altså, vi har paralleller på andre blyamuletter og i andre tekster, men vi ved faktisk ikke, hvilken oprindelse de har. Hvordan så denne her amulet ud, dengang den blev fundet af en detektorarkæolog? Ja, den har været foldet sammen. Altså nu kan man se, at den består af en lille plade, en lille blyplade, som er meget ganske tynd. Og så mangler der noget af den her i den ene side. Og så har der været skrevet på begge sider, og så har den været foldet sammen til en lille pakke på omkring 2 x 2 cm. Det vil sige, der står noget på bagsiden her også? Ja, det gør der. Hvad står der der? Der står simpelthen resten af indledningen til Johannes evangeliet. Hvor almindelig er den her type blyamuletter? Det ved vi faktisk ikke endnu. For indtil for 10 år siden vil vi have sagt, at de er ret sjældne. Men altså inden for de sidste 3 år har jeg fået en 20 stykker indleveret til museet, som jeg skulle bedømme. Og altså jeg tør slet ikke gætte på, hvor meget der ligger derude. Så det er simpelthen et spørgsmål om, at folk kommer ud og leder efter dem. Så kommer de op. En fredag morgen, der sidder jeg og hører vores radio derhjemme, og der er en medarbejder her fra Nationalmuseet, der fortæller om Danefæ-fund. Og aldrig så snart havde jeg taget en slurk kaffe, så bliver jeg ringet op af en detektorfører, Morten Nielsen fra Viborg, som, skal jeg hilse at sige, var helt oppe i skyerne. Aften før havde han været oppe i nærheden af Asmild, som ligger over på den anden side af Viborg, og der havde han fundet resterne af en sølvskat. Så vi aftalte, at han skulle komme ind på museet, og det gjorde Morten så, og han havde en indkøbspose med, og ud af indkøbsposen trillede ikke, det er ikke korrekt, men der kom rent faktisk 10 flotte sølvringe fra vikingetiden. Vi gør så det fra museet, at vi skynder os op på fundstedet med det samme, sammen med Morten, og vi får 2 andre detektorfolk med derop og begynder at afsøge området. Og i løbet af pinsen, som det rent faktisk var, det var optakten til pinsen, laver vi en arkæologisk undersøgelse på stedet og finder så yderligere 10-11 sølvringe på stedet oppe i Asmild. Hvad kan du sige om sølvet? Det er et spændende fund, fordi det jo spreder sig ud over i hvert fald 2 områder i den daværende vikingetid. Vi har de ringe herover, som er en såkaldt permisk ring, og Perm i den forbindelse, det er et område over i Rusland mellem det mellemste Volga. Og de hedder permiske ringe og kommer herover. De vejer et sted mellem 100 til 200 gram, de ægte permiske ringe, men de andre, I kan se her, den som der ligger her, det er en nordisk, måske en dansk kopi af en permisk ring, og den vejer kun ca. 50 gram. Så det fortæller jo så lidt om vikingernes forbindelser over til Rusland.
Det gør det rent faktisk, ja. Det er et link den vej. At det så kan være handlet og byttet mange gange, inden det ender over ved Asmild, det er sådan en ganske anden historie, men det kommer derovre fra. Eller ideen. Er der andre links? Det er der rent faktisk. De her over, dem kalder vi for nordiske ringe. Man har fundet en del af over i Irland, og det er formodentlig igen danske kopier. Og igen har de rent faktisk de her 50 gram. Så der er vi lige pludselig helt over mod vest i stedet for. Så der er altså både dele, der tegner på forbindelser mod vest og mod øst. De andre smykker, som ligger herovre, som er brudt i stykker, den her over med de meget kraftige ornamentik, den kan godt være lavet her hjemme hos os selv, og er så altså også kommet med i den her skattefund, den her nedgravning af sølv, som det jo i virkeligheden handler om. Og de her over, de er fuldstændig uden ornamentik, kan man se, men det er nu nok lavet lidt i den samme tradition som de irsk-nordiske smykker, eller barer, som jo nok nærmere er, som vi ser her. Har man fundet rester efter bebyggelse, stolpehuller og den slags? Det har man rent faktisk. Ved prøvegravningen deroppe der i pinsen, der kom der stolpehuller frem. Der kom også en gruppe, der lå. Man kan tydeligt se, at de blev trukket væk af ploven, altså sølvarmringene væk. Og der var lige en bund af en gruppe, som godt måske kunne have været den gruppe, de havde været gravet ned i. Det finder vi aldrig ud af. Men der er stolpehuller deroppe. Der er bebyggelse i nærheden fra germanertid og vikingetid. Så det her, det kan godt komme fra en gårdsplads eller nærheden af en bygning på den plads oppe ved Asmild. Hvad fortæller det her fund dig om Viborg-egnen i vikingetiden? Det er et fund, som vi er glade os til at få hernede og sagt, at Viborg er en spændende by i vikingetiden. Vi er jo det sted, hvor de danske konger hyldes, når vi kommer lidt længere frem. Og vi har snakket meget om, hvorfor har vi ikke alle de her rige pladser, som vi ser så mange andre steder. Det kan simpelthen ikke passe, når vi ved, at hele den jyske adel, stormændene, de samles i Viborg. Så det er en af de første gode hints til det. Vi gravede deroppe i området i noget, der hedder Spangsdal, og deroppe fandt vi formodentlig resterne af hørfremstilling også. Og det kan være en af de handelsvarer, man har bragt ud i verden. Det har været den danske hør, og så i bytte har man så fået noget af det her sølv her med hjem. Så det passer også ganske fint. Det skal også lige nævnes, at Asmild, meget kort stykke fra, hvor skatten er fundet, har vi jo Asmild Kloster, og inde i kirken dernede, der står en runesten, Asmild-runestenen, der nævner 3 slægter, eller 3 slægtled. Og på den måde må der være en forbindelse mellem de ting. Det må der være. Vi er simpelthen i Stege, og vi er i præstegården i Stege. Under restaurationsarbejder, der skete der simpelthen det, at man under gulvet fandt en skat. Og hvor tit er det lige, at den slags sker? Det er store daler. Og hvor mange? Der er omkring 155 mønter. Og vi siger omtrent, fordi som man kan se her, så er der flere mønter, der er sammenkittet. Så vi vil godt lige have det hele skilt ad og konserveret, før vi sådan helt siger præcist, hvor mange der er. Hvordan er de lagt ned under gulvet? De er fundet samlet, og det er lidt spændende. Vi har nogle billeder, hvor vi faktisk kan se, at de er samlet i en murspand her. Men når man ser på denne her mønt, så kan man faktisk se, at der er strukturer i korrosionen, som tyder på, at den kunne have været lagt ned i noget stof. Så måske kan man forestille sig, at det oprindeligt har været lagt ned i en stofpose eller i et klæde under gulvet. Der er omtrent 3,5 kilo sølv her. Og det, der er rigtig spændende ved det, det er, at det er godt og vel været 30 år siden efterhånden, at vi har fået en tilsvarende skat fra samme periode. Vi er oppe omkring Svenskekrigene. Der er mønter i skatten indtil videre, hvad vi kan se fra 1543 og så helt op til 1655. Og det årstal, det er sådan lidt ved at bide mærke i. Vi har det faktisk her på en af mønterne, hvor hvis vi vender, så kan vi lige så tydeligt se årstallet her. Så det kan være Svenskekrigene i 1659, men måske. Er der andre bud? Ja, det er der faktisk. Fordi vi ved, at i 1655, der er der 2 præster i præstegården. Og den her historie, den er relateret til pest. For i 1655 er der pest i Stege. Og præsten, som har været der i flere år, han starter i 1638. Og han dør simpelthen af pest.
Og det gør han omkring 1. juli i 1655. Og han hed Anders Hegelund. Han var tidligere rektor, og han var søn af biskoppen i Ribe. Så han har været en formuende mand. Hans embede bliver overtaget af en anden præst, som kommer til godt og vel en måned senere. Men tænk sig, allerede i september, så dør han også af præst. Og hvem bliver så præst efterhånden? Ved man det? Han hedder Hans Jersin, og han har ikke været formuende, men det er meget foreløbigt endnu, så vi ved ikke så meget om de her personer. Men altså, hvis jeg skulle sætte mine penge på en af dem, så ville jeg nok sige, at det var mere sandsynligt, at det var den første præst, der har samlet det her sammen, i forhold til, at det måske var den sidste af præsterne. For vi ved, at han har ikke været så formuende som den første. Men over hvor stort et område stammer alle disse dalere fra? Det er et meget stort område. Vi har dalere fra Danmark, vi har dalere fra Norge, vi har fra Nederlandene, vi har fra rigtig mange af de tyske fyrstedømmer. Vi har så langt væk som fra Transylvanien, hvor vi har en enkelt mønt hernede. Det er ikke nogen Dracula. Det er ikke nogen Dracula, men altså de sidste 200 år, der er der vel fundet omkring 15 stykker af transylvanske daler i Danmark i alt. Så det er ikke helt almindeligt. Vi har også noget som for eksempel dronning Christina. Og der er vi Hernede, i Sverige. Der er vi i Sverige. Og det er jo ærkefjenden. Det er det, og hun er jo en af de mest spændende svenske monarker, så på den måde der er det jo også en interessant historie, der kommer til at blive skrevet, når artiklen omkring det her fund kommer. Og så ved vi jo også, at i Tyskland, der var jo frygtelig mange små fyrstedømmer. Ja, det var der. Og det er en af grundene til, at vi kan se, at der faktisk er omkring sådan måske 40-50 møntsteder repræsenteret i skatten. Der er for eksempel sådan en meget, meget smuk mønt her fra Augsburg, hvor vi har et prospekt. Og så har vi en sjov sag her fra Harzen-området, hvor vi har en af skovkæmperne, som river et træ op. Der er også sølvminer i Harzen, og en del af metallet kan være kommet derfra. Men den her skat er lidt unik på den måde, at vi er så sent op i tid, så det her det repræsenterer faktisk en global pengestrøm. Og det gør det simpelthen fordi, at i fundet der er der blandt andet også nederlandske mønter. Og sølvet til de nederlandske mønter, det kom fra miner i Latinamerika. Og så blev det sejlet over havet, blev udmøntet. Og i nogle tilfælde blev også udmøntet i Sydamerika. Så er der en handelsstrøm, der simpelthen går op langs med Danmark, og blandt andet forbi Stege, og så videre af Østersøhandlen, og faktisk helt over til Kina, via Rusland. Så det er en global skat, og der er ikke ret mange af dem, hvor vi faktisk har konteksten på den her måde. Så på den måde, der vil den skat vise sig at være rigtig vigtig, når vi for alvor får studeret den. Men hvornår kan vi så få lov til at opleve hele denne her skat udstillet, samlet i nykonserveret stand? Det er et godt spørgsmål. Konservering af så mange mønter som det her, det tager i hvert fald nogle 100 timer. Og før vi har fået arbejdet med mønterne, fået dem beskrevet, vi vil gerne have lov at fortælle den her fantastiske historie, vi vil gerne have lov at fortælle den ned i detaljer. Så jeg håber meget på, at vi kan få den med i næste års Danefæ-udstilling. Men den, vi sætter heroppe i 14, den når den desværre ikke at komme med i. Plads nummer 6, sølvdalerne fra Stege, det er jo så et rigtig godt eksempel på genstande, som man finder i forbindelse med restaurering af et hus. Men det store spørgsmål, det er jo, hvad skal man aflevere, hvis man finder noget i det hus, som er ens ejendom? Og her der har jeg et rigtig godt eksempel fra min egen historie. Jeg boede på Als i begyndelsen af 60'erne i et gammelt hus, som var samtidig med og lå over for det Dønvedhus, som i dag er stillet op ude på Frilandsmuseet. Og under restaureringen af det hus, der fandt min far under nogle brosten denne her malmpotte her. Den lå med bunden i vejret, og det man kan se her, det er, at der er et hul her, og jeg har siden fået at vide, at det her, det er en brandpotte. Ja, hvad det så er, det ved jeg ikke, men jeg tror, at det er noget, der skal beskytte på en eller anden måde imod ildebrand. Men mit store spørgsmål, det er jo med sådan en genstand som den her, er det danefæ? Er det noget, som jeg skal aflevere?
Det vil jeg jo nødig, fordi det er noget, der knytter sig til min personlige historie. Men hvad siger du, Peter? Jamen, det er jo netop det fine ved den malmgryde der, at der knytter sig en historie til den. Der knytter sig en slægt, der knytter sig et hus. Der er en særlig brug af den, som er dokumenteret gennem den måde, din far fandt den på i sin tid. Netop er den blevet anbragt under gulvet, som en brandpot, som du siger. Og som sådan viser den noget omkring sådan nogle genstandes brug, ud over det at indeholde noget såbe, eller hvad den oprindeligt har været brugt til. Og det gør den jo i virkeligheden særlig interessant. Og derfor vil jeg mene, nu er jeg forhistoriker, og stykket her stammer jo fra slutningen af middelalderen, og det er jo op til mine kolleger ved middelaldersamlingen at afgøre, om det er danefæ. Men jeg vil synes, at det er en fin kandidat til et danefæ-stykke, netop på grund af den historie, der knytter sig til det, og de omstændigheder, der knytter sig til fundet. Men man regner jo med, at huset, som vi boede i, og Dønvedhuset, stammer vel fra midten af 1700-årene. Så den er vel ikke ret meget ældre end det, selvom man kan se, at den er præget af slid. Så der må have været en del brug af den. Jo, også. men det behøver slet ikke at have været det første hus på stedet. Nej. I middelalderen og i renæssancen genopførte man jo bindingsværkshuse ofte på matriklen. Og det kunne ske med 100 års mellemrum, og derfor kan det sidste hus, der stod på stedet, godt være en efterfølger til det hus, hvor potten er gravet ned i. Og som sådan er der stadigvæk tale om en historie, hvor potten knytter sig til bebyggelsen og til en bestemt brug i den bebyggelse, en beskyttelse, en tro på, at man kunne beskytte sig mod dårligdom som for eksempel ildbrand eller lynnedslag. Vi finder ikke så sjældent oldsager, genstande lagt ind i gamle huse, simpelthen som tordensten. Man vidste jo ikke af flintøkser og stenøkser, at det var genstande fra fortiden. Det vidste man ikke for 300-400 år siden. Og når man fandt sådan nogen ude på marken, så troede man, at det var forstenet lyn. Og der var folketroen, at hvis man anbragte sådan nogle forstenede lyn i sit hus, så ville det næste lynnedslag ikke foregå der, men et andet sted. Man troede ikke, at lynet ville slå ned 2 gange det samme sted. Og det er formodentlig også forklaringen bag sådan et stykke som det her, som vi har taget som danefæ i 2013. Det er en lille sleben økse af jade, som er fundet ved nedrivningen af et hus ude i Gentofte, et gammelt hus. Det, at man har brugt sådan en gammel stenøkse som en tordensten, som en ondafværgende genstand, det giver jo en fantastisk historie om troen på tings betydning og tings om de iboende kræfter, der kan være i sådan nogle ting. Men gør det til et stykke danefæ? I det her tilfælde gjorde det. I tilfælde med din brandpot der tror jeg, vi skal overlade det til kollegerne oppe på middelaldersamlingen her på Nationalmuseet. Og som sådan er det jo et af de fund, der bobler til næste år måske. Hvem ved? Men det jeg jo gerne så, det var jo, at den blev udstillet der, hvor jeg synes, den hører hjemme. Ja, men det har du... Og det er jo selvfølgelig i Dønvedhuset. Ja, men det synes jeg jo også. Fordi så kommer den hjem. Det kunne være en rigtig god idé. Men den synes jeg, vi skal forelægge for vores middelalderkolleger. Det vil vi så gøre. Og nu skal vi jo så til listens nummer 5. Og her der skal vi ud i bevaringsafdelingen ude i Brede. Fordi her der gemmer man nemlig på Østermarieskatten. Måske kan man huske Østermarieskatten fra sidste år, hvor jeg tror, den kom på en anden plads. Det var en meget stor skat med krucifixer og så videre, men sandelig om der ikke kom en skat til. Noget mindre i omfang, men alligevel så fin en skat, at den er kommet på 5. pladsen. Hvordan er fundhistorien af denne her anden Østermarieskat i forhold til den første skat? Det er en historie, som er på sin vis lidt sjov, fordi finderen er ude på marken i forbindelse med sådan efterundersøgelser. Mindre end en meter fra fundet af den første Østermarieskat, så gav detektoren et kraftigt udslag. Der var ingen, der rigtig troede på, at der kunne være noget. Men alligevel blev de ved. Og så viste det sig, at der lå en skat mere. Og i modsætning til den første skat, som var blevet ramt af ploven, så var den her fuldstændig intakt. Den lå nede i jorden, som den skulle, lukket. Og
når den var så fin i det, så var der næsten ikke andet at gøre, end at pakke den ind og tage den op og tage den ind på museet, sådan så at den kunne blive røntgenfotograferet. Og hvad viste det? Det viste, at der var sølvbarrer, der var en halsring, der var fingerring, og så kunne man lige skimte noget af et meget stort sølvspænde. Så det var helt klart en ny skat. Den første Østermarie-skat, den var jo pakket meget tæt. Hvordan var denne her skat her pakket? Den var pakket mindst lige så tæt. Alt det, der ligger her på bordet, det lå i en lille cylinder, 10 cm høj og 25 cm i diameter. Mere fyldte det ikke. Og hvordan var den bygget op? Den var bygget op, så smykkerne lå lagvis, og så man sølvbarrerne øverst. Men nede midt i pakken, der lå der en birkebarkspakke med 20 små sølvbarrer i. Og det var dem, der gjorde, at man faktisk ikke kunne med røntgenapparatet komme helt ned og se, hvad lå der i bunden. Vi måtte, så at sige, løfte tingene en efter en, og så først derefter kunne man se, hvad er der i bunden. Og hvad var der så i bunden? I bunden var der det store sølvspænde med forsiden nedad. Så igen der kom der en ventetid ind. Spændet måtte afdækkes fuldstændigt, og først derefter kunne man stabilisere det og vende det rundt og se, om al den fine ornamentik på forsiden, om det stadigvæk sad fast. Hvis man skal se på ornamentikken, hvad vil du så sige om stilen og også rent tidsmæssigt set? Tidsmæssigt så er vi med spændet og ornamentikken, så er vi oppe i tiden omkring år 1100. Man kan sige, at spændet er klart i en nordisk tradition. Men hvor de ældre spænder, dem vi ser i 900-årene, har dyre ornamentik over hele overfladen, så er der her nærmest rankeornamentik. Og man kan tydeligt se, at det her, nu er det kristent. Fordi ornamentikken er bygget op som et stort kors. Man kan se, at det er båret retvendt. Hvis jeg løfter det lige så stille op, så kan man se, at desværre er det gået i stykker i midten. Men det må man jo så leve med. Men når man vender det rundt, så kan man tydeligt se, at der har siddet beslag til nålen, ganske som man ville vente det. Og så har der været et tredje beslag til en ring. Og ser vi på den nordiske tradition, så vender ringen altid nedad. Ser man på slidet, så kan man se, at nålen sidder her øverst. Når nålen sidder vandret på tøjet, så sidder korset rigtigt. Og den halvdel, hvor nålen sidder, der hvor man forventer, den vil vende opad, og hvor tøjet rammer, der er ornamentikken her på toppen også mest slidt. Det store clou i Østermarie 1-skatten, det var jo det store overdådige krucifiks. Men der er jo også et krucifiks her i Østermarie 2-skatten, knap så overdådigt, men hvordan vil du sammenligne de to krucifixer? Jeg synes, vi i denne her skat har et krucifiks, som er på højde med de krucifixer, der er i Østermarie 1. Det passer meget godt sammen, men det er en lidt anden type. Her har vi igen relikvie korset, hvor man på tydeligt ser den korsfæstede Kristus på forsiden. Og så er korset, som vi næsten kan regne ud, det er lidt hult på bagsiden. Netop for, at man kan have sit relikvie indeni. Der lå lidt jord indeni, og analyserne har desværre vist, at jorden var ikke anderledes end den jord, der lå omkring krucifixet. Så der er ikke noget sådan specielt ved den jord. Der er ingen splint af Kristi kors? Desværre ikke nogen splint af Kristi kors. Det er slidt på forsiden, men korset er næsten endnu mere slidt på bagsiden, hvor de attributter, der er på de enkelte hellige personer, kan man stort set ikke se længere. Det interessante ved korset har jo så været, at man kunne sætte de to halvdele sammen, og så bære det med den kæde, der hørte til. Og kæden er i nordisk stil, med tydelige dyrehoveder, der gaber omkring ophængningsringen. Vi troede i første omgang, at det her var meget specielt kors, men det viser sig, at der på Øland er fundet et kors, som er stort set magen til. Der er meget små forskelle,
og man må tro, at de er lavet i samme værksted. Et tredje kors fra Gamla Uppsala, nord for Stockholm, er en lille smule anderledes, men igen så tæt på, at man kan forestille sig, at de her kors, de er ikke importeret. De er lavet over byzantinsk forbillede, men måske lavet i Norden. Det er noget, man har debatteret længe, især da man kun havde de to. Men når vi nu har et tredje kors, så må vi tage diskussionen op igen. Kunne man forestille sig en hjemlig produktion? Så er der de øvrige genstande. Der er nogle ringe, nogle snoede ringe, den store tykke der, for eksempel. Hvordan har den været brugt? Det er den her. Det er en stor halsring. Og man kan jo se, for at den kunne passe ned i pakken, så at sige, så har man snoet den lidt hårdere op, end man ville gøre, når man skulle bære den. Når man skulle bære den, så ville den være lukket med de her to endeplader. Den ene med en rund øsken, og den anden med en krog. Og det er meget i en velkendt type. Men det specielle ved den her, som er lidt afvigende fra det, vi ellers ser, det er, at trådene er meget skarpkantet. På de fleste halsringe, der vil trådene være runde, eller afrundet i hvert fald. Her der er de meget skarpe i kanterne. Og nu forsøgte jeg at tælle frem til, hvor mange er der. Og hver gang jeg talte, så ser det ud til, at der er 5 tykke tråde, der hver især er fremstillet af 2 tyndere tråde. Så man har altså trukket mindst 10 lange sølvtråde for at tvinde dem sammen til den her halsring. Og så er den jo ekstra ornamenteret her på endestykkerne med sådan nogle små indstemplede cirkler. Så det har været et fint stykke, men man skal altså forestille sig, at det har været noget større, da det blev brugt. Tror du, at det her det har været brugt som et stykke kirkeligt sølv, eller tror du, at det er noget, som en sølvsmed har haft til omsmeltning? Fordi der ligger jo også de store sølvbarer. Der ligger de store sølvbarer i skatten, og der ligger hele smykker. Man kunne godt forestille sig, at det er en sølvsmedsbeholdning. På den anden side, så synes jeg, at det er specielt, at smykkerne er intakte. De er ikke rørt ved. Altså, der er en skade på det store spænde, men ellers så er smykkerne hele. Så jeg tror nærmere, at vi skal over i tanken om en families formue, eller nogens formue. Det virker jo meget biskoppeligt på en eller anden måde. Det virker utrolig biskoppeligt. Det gør det faktisk. Og en del af formuen, og det er jo lidt overraskende, det er jo en lille guldring. Ja, det er lidt overraskende, men den lyste så utrolig klart allerede i det første røntgenbillede. Der var ingen tvivl om, at her lå en massiv fingerring, ganske i nordisk tradition med snoninger og helt som den skal være, bare af guld. Og det er det, vi ser en sjælden gang imellem, at de store sølvskatte også har enkelte guldting i. Hvordan skal disse 2 skatte udstilles i fremtiden? Samlet, eller skal den splittes ad? Altså i første omgang, så udstiller vi det her for sig. Og det sker i den kommende Danefæ-udstilling. Så den her vises samlet. Og vi kan ikke udstille det samlet, det hele, Østermarie 1 og 2, fordi Østermarie 1-korset er på vej til London nu, som en del af den kommende vikingeudstilling i London. Så jeg vil tro, når det hele kommer tilbage, at det vil være oplagt at udstille det sammen. Der er jo 2 spændende aspekter ved Strandbyskatten. Det ene er fundhistorien, som er ret speciel, og derudover er der selvfølgelig det mønthistoriske. Den blev fundet af Michael og Peter Stokbro, 2 unge fyre op fra Frederikshavnskanten fra Strandby. De havde faktisk næsten lige købt en metaldetektor og gik ud og fandt den meget, meget hurtigt som et af deres første fund. Altså, de fandt jo her 193 mønter. Meget fantastisk fund med Harald Blåtands mønter. Det er dem, vi har liggende her. Små, tynde sølvmønter med kors på. Harald Blåtand var jo den konge, der gjorde danerne kristne. Og faktisk er det det første skattefund med Harald Blåtands mønter, vi har siden 1939.
Hvordan kan vi ud over Harald Blåtand selvfølgelig datere hele skattefundet? Det, der dateres skattefundet, er jo naturligvis den yngste mønt, vi har i det. Og det er den mønt, vi har liggende her. Den er præget af Henrik af Bayern, og han regerede fra 985, så vi ved, at det er efter 985. Derudover er der temmelig mange tyske mønter, en enkelt engelsk, som vi har liggende her, og så en del arabiske dirhemer, som jo var gængse på det her tidspunkt. De berømte tyske mønter for den her periode, det er jo Adelheid-mønterne. Ja. Er de repræsenteret? Det er de, og det er faktisk meget, meget spændende ved Strandby-skatten, at det er en af de allerældste skatte, ikke bare i Danmark, men i verden, så må sige, hvor Otto Adelheid-mønterne optræder. De findes i Polen, i Tyskland, i Sverige osv., men her har vi faktisk et nøglefund til forståelse af Otto Adelheid-mønterne. Hvordan det? Jamen det er sådan, der har været en stor diskussion om, de blev præget fra Otto den 3. overtog tronen som barn, da hans far døde i 983, eller om det først var i 991, da hans mor døde, og hans farmor Adelheid, som blev nævnt på mønterne, blev regent, mens Otto stadigvæk var barn. Og med dette fund, som jo altså er tydeligt fra slutningen af 980'erne, så må det jo være den tidlige datering, der gælder, og det er faktisk et rigtig, rigtig spændende resultat af netop det her fund, at det har kunne påvises mere tydeligt, end vi har kunnet før. Hvorfor tror du, at der lige præcis i Strandby, eller ved Strandby ved Frederikshavn, er blevet nedgravet en så stor skat? Ja, altså Strandby, som navnet siger, ligger jo ud til stranden lidt nord for Frederikshavn. Det er en fremragende naturhavn, hvor det har været let at komme til. Vikingerne har kunnet sejle dertil med deres skibe. Men er der nogen ladeplads? Det må vi jo formode. Altså, nu har vi skattefundet her. Vendsyssels Historiske Museum er i gang med at undersøge området, og der er forskellige spor. Den helt store ladeplads er ikke fundet endnu, men der må jo have været noget. Der må have været nogle vikinger, der har boet der og har handlet der. Og netop de tyske mønter her, der er Otto Adelheid-mønterne, som vi talte om, og så en hel masse helt nyslåede mønter sandsynligvis fra Magdeburg også, som er kommet ind. De må have handlet med det østlige Tyskland i den her periode. Meget spændende i øvrigt, fordi det netop var i den periode, hvor de tyske mønter blev slaget i stort tal, fordi man havde fundet nogle miner i Sachsen, og sølvet begyndte at strømme ind. Man havde haft sølvmangel i en periode, og den blev altså løst ved, at der kom tyske mønter ind. Og det er det her også en af de allerførste eksempler på. Ordet edsring, hvor kommer det fra? Det kommer jo ikke fra oldtiden, sådan som ringene kommer fra. Ordet edsring, det kommer fra romantikken, hvor man mente, at vikingerne de aflagde ed ved en stor ring. Senere har man fundet ud af, at disse ringe af denne her type er langt ældre end vikingetiden. De er fra yngre bronzealder, omkring 900-800 før Kristus, og de vidner om en utrolig rigdom, som den danske bronzealder og den danske bronzealders fund har givet. Hvad siger slidmærkerne med hensyn til brugen af den? Ja, sådan nogle ringe her skulle man jo tro, og det er der også nogen, der har tænkt sig, at det kunne være pynt på gudefigurer eller den slags ting, eller at de udelukkende er lavet til at blive ofret til højere magter. Men det viser sig også med nogle af de nye fund af disse edsringe, at det er ikke tilfældet, i hvert fald ikke i første omgang, fordi der er faktisk slidspor på flere af disse ringe, der viser, at de har været båret. Altså at guldet er blevet slidt, bare ved at man har båret dem som armringe. Det kan vi måske tydeligt se på den her ring herover, hvor hvis man tager den på, skal vi lige, så
kan man se, at hvis man går med det, så slider det især her på kuglen, hvor de er sat sammen, eller på det kuglerunde parti. Og hvis man så tager det af, nu må jeg ikke slide for meget på det, for det er jo oldtidens slid, vi kan mærke, en bronzealdermand formodentlig, der har gået med dem, i hvert fald ved festlige lejligheder. Og så kan man faktisk se, at der er slid både her på indersiden, en lille smule, og der er også lidt slid på ydersiden. Det er som om, han har haft noget tøj måske hen over det, der har gnedet mod det. Så man har gået med dem. Og måske igennem generationer har de været brugt. Det kan vi ikke vide noget om. Det kan være, at det er en person, der har haft den i et bestemt overmål, og så af en eller anden grund, så skal de gives videre til guderne. Fordi de rigtig store ringe, som dem vi står med her, dem finder vi aldrig i gravene. I nogle grave kan der godt være guldringe, men de er ikke så store og tunge som dem her. Så der er altså nogle ringe, der på en eller anden måde har været personlige. Det er de lette, hvorimod de tunge har man nok kunne have gået med, men de optræder kun i de store offerfund. Så de har på en eller anden måde været nærmere det guddommelige end de mindre guldringe. Ja, ringene indgår jo i et fantastisk spændende billede, for det er Boeslunde-egnen og egnen omkring Borgbjerg Banke, en stor naturlig bakke, har givet, jeg vil næsten sige, enorme fund. De vigtigste fund blev gjort allerede i 1800-tallet med 6 guldskåle, 2 af dem med en hank i form af et hestehoved. Og de var nedlagt oppe på banken selv. Men så neden for banken, nogle 100 meter derfra, i hvad der engang måske har været en lille sø, der er der nedlagt nu i alt 10 guldringe med en samlet vægt på 3,5 kilo. Og dertil kommer så guldskålene, der vejer mere end 1,5 kilo. Så inden for et ganske lille område er der fundet mere end 5 kilo guld. Og det er så inden for en begrænset periode af oldtiden. Guldringene, den historie, den startede allerede i 80'erne, da man fandt den først. Og så er det kommet slag i slag i slag. Og kronen på værket kom så her i 2013 med ikke mindre end 4 guldringe, som vores dygtige detektoramatører har fundet. Så er guldringene fra Boeslunde kommet tilbage i deres montre igen, hvor de vil være en del af Danefæ-udstillingen frem til år 2014. Og nu skal vi så til plads nummer 2. Og her der er der tale om en ganske lille bitte genstand, som blev fundet de aller sidste dage af 2012 og blev erklæret Danefæ i 2013. Og denne lille genstand fik hele verdenspressen på mærkerne. Og den blev udstillet i den store vikingeudstilling, som blev en stor succes for Nationalmuseet fra juni måned til november måned, og nu er den altså pakket ned, fordi den skal på rejse, den skal til London, og derefter skal den til Berlin. Men vi har heldigvis en lille sølvgengivelse af den, og vi har også nogle fine filmede fotos. Vi skal nu til nummer 2, og det er den lille valkyrie. Hvad er det, der gør denne her lille figur speciel i forhold til andre valkyriefigurer, som man har fundet? Ja, altså der er kommet flere små billeder af valkyrier her med detektorfundene, men de har alle sammen været små todimensionelle billeder, altså pladefibulae af forskellige art. Men det her er en lille plastisk figur, hvor man kan se hende forfra, fra siden, op fra, nedefra. Det er simpelthen en lille skulptur, 3,5 cm lang. Den vejer 13 gram, men ikke desto mindre. Et billede siger mere end 1000 ord, og en figur som den her siger altså mere end 10.000 ord. Hvordan tror du, den er blevet brugt? Ja, det er vi ikke helt sikre på, men omme i nakken under hendes lange hesthale sidder der et hul, og i det hul er der slid, som tyder på, at der godt kunne have siddet en metalring, og slidet vender nedad, så måske, og det er i hvert fald den forklaring, vi hælder til, har hun siddet som hoved på
det, vi kalder en ringnål, altså et stort dragtsmykke, som har været brugt til at lukke kappen på, altså overfrakken på sådan en fornem mand eller kvinde. Og der har det her lille valkyrbillede simpelthen siddet som et symbol på, at her havde vi altså en from Odin-tilbeder. Hvad er fundhistorien? Fundhistorien er, at 4 detektoramatører nede fra Sydfyn gik en tur på marken nede ved Hårby, en rig og kendt lokalitet fra vikingetid. Og der lykkedes det så den yngste af dem, en nybegynder, Morten Skovsby. Han fik et signal, og det var ellers en frostdag, så det er ikke det bedste vejr, eller var ikke det bedste vejr for detektorsøgning. Men det lykkedes dem altså at lokalisere signalet i en frostklump, og da det begyndte at tø den her klump frosne jord op, der tittede hendes ansigt frem. Og det var altså et helt fantastisk syn. Nu er denne valkyriefigur jo blevet så populær, at der er sølvgengivelser af den, som man kan købe i museumsbutikken. Så det vi har her, det er jo en af disse gengivelser. Ja. Men du har 2 originale kvindeting med. Hvad er det for nogle genstande? Jamen, det er et par andre kvindebilleder fra 2013, og de er meget anderledes. Fordi der er for eksempel det her lille stempel af til en guldgubbe, altså til et lille guldbillede. Vi kender ikke selve guldbilledet, men vi har altså det lille stempel, der har været brugt, og det forestiller en fornem klædt kvinde fra omkring år 600. Og det, der ser ud til at være hendes hvad skal man sige, pryd, det er det lange slør, der går fra hovedet og helt ned til underdelen af hendes fodlange kjole. Og det er formodentlig det slør, som kvinderne fik, når de giftede sig, og som markerede forskellen på den gifte og den ugifte kvinde i jernalderen og vikingetid. Og der er det jo sådan, at valkyrien, det var ugifte kvinder. Så en valkyrie ser man altid gengivet med åbent, langt hår. Sådan gik ugifte kvinder, hvorimod de gifte kvinder, de dækkede sig dydigt til, og det var altså vigtigt, at man kunne se den sociale forskel. Hvor er den fundet henne? Ja, den er fundet nede ved Boeslunde, og den er faktisk fundet af den samme finder, der fandt 3 af de 4 guldringe, der også er med på årets top 10-liste, Hans Henrik Hansen. Og det her er et nok så fantastisk fund, selvom det ikke er guld, det er bronze, men det giver altså et helt enestående billede af sådan en giftefærdig kvinde i sit fineste skrud fra omkring år 600. Og så er det meget tydeligt at se det, når man kommer helt tæt på. Helt usædvanligt tydeligt, og det har det også skulle være, fordi det er jo et stempel, hvor man har skulle præge billedet ind i et tyndt stykke metalblæk, og derfor er sådan nogle stempler særlig skarpe i deres præg, og derfor er de særlig gode for os at få ind som detektorfund. Og så har du en lille guldting med, og den stammer fra Bornholm. Den stammer fra Guldhullet, som de kalder det derovre lokalt. Det er en plads ved Smørenge, hvor vi har en del fund af de såkaldte guldgubber, små billeder af mænd og kvinder. Men det er som regel sådan så, at kvinderne er dydigt påklædte, hvorimod mændene, de kan godt være nøgne. I jernalderen var det et guddommeligt symbol at være nøgen. Det var som ikke udtryk for nogen særlig lav status. Men for det her kvindemenneskes vedkommende, der tror jeg altså, at hendes nøgenhed er et tegn på, at her er altså en dame af tvivlsom karakter. Og det bliver man også bekræftet i, når man ser hendes kønslige attributter, for at sige det sådan. Hun er helt tydeligt det, man ville kalde en slattenpat. Og hendes køn er også tydeligt fremhævet. Der er ingen tvivl om, at det er en kvinde med, hvad skal man sige, en særlig frodig og fristende karakter. Og formodentlig, det er i hvert fald min teori, er hun ofret som et tegn på, hvad man gerne ville undgå. Det er simpelthen et billede af en fristerinde, og det særligt uhyggelige ved hende, når man så vender hende om, så ser man, at hendes ryg er hul, og man kan se en række takker, som formodentlig er hendes ryggrad. Og der ved vi jo fra moderne folketro, at kvinder med hul ryg, det var
underjordige, eller det var ikke naturlige kvinder. Dem skulle man holde sig fra. Det var elverpiger eller huldre. Og jeg tror, den her lille figur fra omkring år 600, det er en lille huldre, som man altså har afbildet, og så har man hængt hende op i en lille hellig lund, i en busk et sted, hvor hun så er hængt og symboliseret ønsket om at få den her form for fristelse neutraliseret i forbindelse med et forestående bryllup. Fordi vi kender jo sangen fra herr Olof, han rider, så viden om land, hvordan at giftefærdige mænd, de kunne komme ud for de forfærdeligste ulykker, hvis de lod sig friste af den slags forfærdelige elvermør. Og den tankegang har vi her tilsyneladende et billede, der trækker myterne om elverpiger og huldre helt tilbage til jernalderen. Og det er jo fantastisk. Vi er nu ved at være ved vejs ende i vores gennemgang af årets Danefæ Top 10 fund. Men endnu så mangler vi jo førstepladsen. Og den genstand, som er kommet på førstepladsen, det er en skat, som blev fundet her ved Spentrup, som ligger ved Randers. Fundet blev gjort på denne mark her, som hører til Kirkemosegård, så derfor hedder skatten Kirkemosegårdskatten. Fundet det blev gjort af en af de lokale detektorarkæologer. Jeg har sat ham stævne for at høre, hvad det var, der skete på denne mark, da han gjorde fundet i september måned. Det, der skete, det var mig og min søn, vi var ude og lede efter mønter en tidlig september morgen, hvor at vi ledte op af en kirke fra 1100-tallet, og vi fandt en del mønter ude fra 1800-tallet, og det blev jo rigtig spændende. Og lige pludselig så fik jeg et udslag, at jeg kunne slet ikke forstå, at kan det være guld eller hvad det var. Da jeg var nede og grave, og jeg lige pludselig stod med hovedet til den der rygknap fibula, så tænkte jeg bare, at det her det er guld der. Men jeg var ikke helt sikker og sådan noget der, så jeg kontaktede Østjyllands Museum. Og hvad sagde de? Jamen hun sagde, at den er god nok, den her. Du kan godt køre ud og så bare lede videre, fordi at den er altså god nok. Og da jeg kom ud igen, der gik igen 10 minutter, så havde jeg fundet det første vedhæng. Og så begyndte det jo virkelig op for mig, da jeg fandt det første vedhæng, at det her, det er virkelig noget. Altså, det vedhæng, det var jo helt specielt. Altså. Og så da de begyndte at vælte op i jorden, synes jeg jo selv, at de gjorde. Altså, når vi render med de her detektorer, der går jo flere timer imellem, når vi finder noget. Så lige pludselig, når der går de der kvarter imellem og sådan noget, der er sådan fundet der, så er man jo helt op at køre. Så det var helt utroligt. Vi står jo lige her i noget, man godt kan sige er lidt af et vådområde. Hvad tror du, der har været her i sin tid? Jamen, ud fra de gamle kort, jeg har set på nettet og sådan noget der, så kan jeg se, at det har været en gammel mos. Men jeg må indrømme, det var ikke lige sådan en mosaffald, jeg regnede med at finde og sådan noget der. Så jeg gik udelukket fra, at kirken var fra 1100-tallet, der ledte efter borger, mønter og sådan noget der. Og andre slags mønter og sådan noget, jeg kunne forholde mig til. Jeg havde slet ikke tænkt at stå med sådan en stor guldskat, som jeg står med i dag. Det er helt utroligt. Og den er så på førstepladsen? Ja, det er fantastisk. Det er vildt at være med til, at få lov til at være med til. Ja, det er tillykke. Tak skal jeg have. Jamen, det er et helt fantastisk fund, som er gjort ude i Spentrup. Det er et drætspænde, den her rygknap-fibula, og så er det 10 meget fine hængesmykker og en lille ring, som vi i første omgang troede var en lille fingerring, men efterfølgende er vi kommet til at tænke på, om det måske kan være en del af fibulaen, så den har siddet op på rygknappen. Så det er noget af det, vi skal finde ud af her i den nærmeste fremtid. Hvad er dateringen? Jamen, sættet her, det er fra begyndelsen af 500-tallet. Så vi står altså med et 1500 år gammelt smykkesæt. Hvordan ved man, at det her det er fra 500-tallet? Det er måden, tingene de er udformet på. Det er det håndværk, det fantastiske guldsmedearbejde, der ligger i det, der gør, at vi ved, det er fra begyndelsen af 500-tallet. Og så er det sammenholdt med nogle af de andre fund, som vi kender fra Danmark, hvor vi har nogle lignende fund. Det er ikke mange. Vi har en håndfuld af de her store guldfibulærer, og det er fra begyndelsen af 500-tallet. Men hvordan har guldsmeden så bygget denne fibula op? Jamen, det er meget spændende, fordi fibulaen er lavet af guldblik. Så det er nogle meget tynde guldplader, som efterfølgende er blevet dekoreret. Og nu tager jeg handsker på, så vil jeg lige forsigtigt fjerne rygknappen, for så kan man nemlig se herinde under, at guldblikket det bliver holdt ude af en lerkerne, som simpelthen har stabiliseret de her tynde guldplader. Og så har den dygtige guldsmed
lavet små perletråde, som er lagt ned som filigran på det her guldblik. Og så er der indlagte røde sten, formodentlig granater, og i de her celler, der har der ligget en gulgrøn masse, så det er noget opløst glas. Og så er det ligesom om, der ligger en lille fugl også. Ja, der er en meget, meget fin lille fugl her med et øje. Hvis man går helt tæt på, så kan man se, at i den runde der er der et lille fint indridset øje. Og det sjove er faktisk, at et tilsvarende øje ligger gemt i den runde her. Om det er en fejl, at man er kommet til at ridse forkert i denne her granat, og så har man ligesom vendt det indridsede, der var forkert, ned mod bunden. Det kan vi ikke sige, men den er i hvert fald gemt væk der. Hvordan ser den ud bagpå? Så beholder jeg handskerne på, fordi på bagsiden, der har nålen siddet. Nu holder jeg den forsigtigt, så der kan man lige se nogle huller, hvor nålen har siddet fast, og man kan også se, at nålen formodentlig har været i sølv. Det er i hvert fald det, jeg har fået at vide af konservatorerne. Men denne dygtige guldsmed, hvor tror du, han kommer fra? Vi kan ikke sige præcis, hvor guldsmeden han kommer fra, men vi går ud fra, at det er et håndarbejde, som er lavet her i Norden, altså i Danmark, men med guld fra Romerriget formodentlig, og så med halvædelstene fra Mellem-Europa eller Skandinavien. Hvorfor fra Romerriget? Jamen på det her tidspunkt, der er Romerriget, eller det vestromerske rige, der er det gået i opløsning, og det østromerske rige eksisterer stadig. Og for ligesom at holde de her germanske stammer, som er i Europa, for at holde dem lidt i skak, så poster romer noget guld op, og derfor så kommer der en del guld til Skandinavien på det her tidspunkt. Så det er faktisk den første guldalder, vi har. Kunne man tænke sig, at det var den samme guldsmed, som stod for en stor del af de smykker, som man finder for den her periode? Vi ved ikke, om det er præcis den samme guldsmed. Eller det samme værksted? Vi kan i hvert fald se, at det er nogle specialister, der har siddet med de her meget, meget fine guldsmedeopgaver. Og vi kan også se, at der er lighed i den måde, fiblerne er lavet på. Så det her meget, meget fine filigranarbejde, hvor man har taget en lille fin perlesnor og fået den forsigtigt løjet ned i guldblikket, det kan vi gense ved nogle af de andre fibulærer. Så det er en tradition og et håndværk, som vi ser andre steder. Hvad er det for en ornamentik, guldsmeden har benyttet i de små charms? Jamen, det er nogle meget, meget fine og usædvanlige hængesmykker, de her. Vi har de små her, hvor det er sådan nogle halvmåneformede hængesmykker, og hvor de ligesom er afsluttet i nogle små fuglehoveder. Og den slags hængesmykker, dem har vi ikke ret mange af i Danmark, og slet ikke i guld. Så det er meget usædvanligt, og vi har dem, eller kender dem ikke i sammenhæng med sådan en fin fibula for nogle af de andre danske fund. Og her der er der så måske nogen, der straks vil sige, Hugin og Munin. Og det synes jeg da også med rette, man kan gøre, for det var da også den tanke, jeg fik, da jeg så de her fine hængesmykker. Fordi netop de her to fuglehoveder kunne godt være de to ravne, som Odin han har, og som drager ud i verden for at se, hvad der sker, og så melder det tilbage til Odin, så han ved, hvad der sker i den nordiske verden. Så det kunne meget vel være de her to ravne. Men tror du virkelig, at man allerede i 500-årene troede på Odin og Thor og alle de andre skandinaviske, nordiske guder? Det har vi jo fine eksempler på i forhold til den billedverden, som vi ser på nogle af guldbragteaterne, som også er fra denne her periode, hvor vi godt kan se nogle gengivelser af nogle af de guder, som vi kender fra den nordiske mytologi. Så det er ikke fjernt at lægge den tolkning ned over smykkerne her. Sådan et fyrsteligt smykke, som det du står bagved her, ja, det hører vel til en boplads, en storgård eller noget andet. Kan du fortælle lidt om hele egnen omkring Randers og Spentrup i den forbindelse? Et smykkesæt som det her, det må have tilhørt en kvinde fra samfundets elite. Vi har desværre ikke nogen bopladsspor eller nogen grave fra området her, så det er jo noget af det, som Museum Østjylland meget gerne i fremtiden vil ud og undersøge, sådan at vi kan sætte det her meget spændende skattefund ind i en kontekst. Men vi har selvfølgelig nogle andre bopladser fra ældre germanertid her i Randersområdet, og også grave, som man kan knytte fundet til. Hvad er det for en situation, tror du, der har gjort, at man har ofret dette smykke i en lille mose?
Jamen, vi kan jo kun gisne om det, for vi ved ikke, hvad det var, der skete den dag, hvor formodentlig kvinden hun har været ude ved mosen og ofre sine smykker. Men vi er i begyndelsen af 500-tallet, og på det tidspunkt der kan vi i skriftlige kilder fra både Europa og fra Kina læse om, at der i 535, 36, 37 sker et naturfænomen. Og det er, at solen formørkes og lyser lige så svagt som månen. Og det har selvfølgelig forskrækket jernalderfolket, og hvad det var, der skete. Og man kunne godt forestille sig, at de har frygtet, at det skulle være Fimbulvinteren eller Ragnarok, der var på vej, og dermed jordens undergang. Så det kunne jeg godt forestille mig kunne være en af incitamenterne til at ofre noget af det dyrebareste, man har, få det lagt ned i mosen til guderne, for at få formildnet guderne, sådan at solen kunne vende tilbage, den livgivende sol. Og det hjalp. Det hjalp. Heldigvis efter denne her 3-årige periode, hvor solen var formørket, så vendte solen tilbage. Men smykkerne, de blev liggende nede i vådområdet nede i mosen, indtil Morten han kom og fik dem fundet med sin metaldetektor, og Museum Østjylland jo også har været derude og lave en udgravning, så vi er sikre på, at vi har fået hele smykkesættet med hjem. Vi har haft rigtig mange besøgende, som gerne ville se det her lokale smykke, inden det skulle videre til Nationalmuseet. Og folk er meget begejstrede, når de ser det. De synes, det er rigtig spændende. Og selvfølgelig er folk ked af, at det skal på Nationalmuseet. Men jeg er simpelthen så stolt over, at vi har et så flot smykke, at det er værdigt til at komme på Nationalmuseet. Og endda være på Danefæ top 10-listen. Det er jeg meget glad for. Her med Kirkemosegård og marker som baggrund tager jeg afsked med Danefæ top 10 for i år, så langt væk fra Nationalmuseet, som man næsten kan komme. For godt nok så er det jo på Nationalmuseet, at man samler tingene og der forskes, men det er herude i marken, at man har den arkeologiske virkelighed. Og igen i år, der har der været tale om et rekordår, når det gælder Danefæ-fund. Og det er jo i virkeligheden et krisetegn for dansk arkeologi. Fordi virkeligheden er jo, at der for eksempel dybdepløjes mere og mere. Det betyder, at de arkeologiske genstande i jorden de bliver hvirvlet op, væk fra den kontekst, som de er en del af, en kontekst, som ødelægges. Men heldigvis så er det jo så sådan, at detektorarkæologerne de finder genstandene og bringer dem til museerne. Og uden disse detektorarkæologer, der havde vi været ildestet, fordi i dag der er det jo ikke længere sådan, at bondemanden går bag ploven og finder alle genstandene. Jeg håber, at vi ses igen til næste år. Indtil da, på gensyn.